Jeg sidder her med Luna, hun er 12 uger gammel, og lige om lidt, så kommer der to hunde. Og det er to hunde, hun ikke har mødt før. Og det er en stor voksen hanhund og en stor voksen hundhund. Og det betyder alt andet lige, hun har ikke snor på, jeg har taget snoren af hende. Og hun kan bare være, hvor hun være vil. Men lige nu får hun de her. Og så om lidt, så ser hun den derhen, hvis I kigger, de kommer nu. Så får hun også øje på dem. Og det, hun skal lære her, det er jo at omgås andre hunde på den gode måde. Og nu skal I bare se her. Nu ser Ibi lige op. Hun har fået øje på hende. Så nu rejser jeg mig op. Og så ser vi her, hvordan de lige mødes. Og hvad hun gør, altså Luna, hun underkaster sig ikke. Det gør nogen. De ligger sådan nede på ryggen og siger, okay, jeg er bare en valp, jeg gør ingenting. Det gør hun lidt nu.